Ej, jeg kan slet ikke koko. Det er den helt forkerte, der vælger sådan med mig. Jeg griner bare. Okay. Er vi i gang? Er vi klar? Kører bare, yes. Hvad kalder man et barn af en vandmand og en brandmand? Det ved jeg ikke. Kunk, jeg synes, det er kæmpe på dig. Jeg ved det ikke. Et dampbarn. Ja, den er meget god. Så er det mig. Jeg vil tage på stort i dag, kan jeg mærke. Hvad kalder man en englænder, som sover i en hjørnesofa? Det ved jeg ikke. En vinkelsliber. Okay, den er noget mærke. Hvad kalder man en boomerang, som ikke vender tilbage? Åh, den har jeg hørt før. En boomerang. En pind. Ja. Er det ikke en pind? Jo. Ja, det er rigtigt. Og det er typisk dig, du ved sådan noget lort. Ja, ja. Fuck, mand. Nå. Nå, det er mig. Hvilken farve er en postkasse indeni? Rød. Den er infrarød. Hvorfor er det sjovt? Jamen, jeg kan synes ikke til dig. Jeg kan ikke tage dig seriøst. Jeg skulle virkelig have grinet derovre til maden. Ja, det er dumt. Okay. Hvad siger spaghettien? Eller hvordan siger spaghettien farvel til sine venner? Det ved jeg ikke. Pasta la vista. Ja. Sjovt nok. Hvad hedder verdens fattigste konge? Konkurs. Ja. Sådan look. Hvad hedder Draculas veganske fætter? Nej, det ved jeg ikke. Jeg ved det ikke. Okay, man. Ej, jeg kan seriøst ikke holde ud og kigge på dig lige nu. Du er simpelthen så sjov. Jamen, han hedder Rucola. Har I selv fundet på dem her? Nå. Hvordan lærer det guden Thor at skabe torden? Hvad? Ej, vi bliver nødt til at stoppe. Jeg flækker alt her. Hvorfor griner du? Jamen, jeg synes bare, det er fantastisk. Gå det over. Hvis på det siden igen. Jamen, hvordan lærte guden Thor at skabe torden? Slå en prut. Han tog et lynkursus. Ej, det er noget, man ikke kunne. Okay, hvad kalder man en høne med fart på? Pas. En ekspres. Der skal meget til at... Hvor mange indianere kan der være i tre? Fire. En hel stamme. Ej, den er faktisk... Det burde faktisk gå ind ud. Hvad er tryllekunstnerens livret? Åh, hvad er det der? Den burde du have kukket den her. Ej, jeg kan ikke huske det. Hvad? Jeg kan ikke huske det. Ta-ta. Ja, udmærket. Den er god. Hvad er det modsatte af modermælk? Fadermælk. Ja, farvand, står der. Det er udmærket faktisk. Ja, det er godt gættet. Godt gættet. Hvad laver en due, når den er ved at få rigtig travlt? Det er ikke. En to-do-list. Koko, du begynder helt lidt. Ja, men den er god. Du begynder at blive lidt op derovre. Er forårsruller varme eller kolde? Det ved jeg ikke. De er dalune. Ej, jeg grinede ikke. Jo, du gjorde. Der var sgu lige en lille pus der. Det var godt, du ikke har vand i munden. Og... Okay, Koko, her kommer der en til dig. Kom, det var bare rejring, der. Det var sgu ikke så meget af jokes. Okay, jamen, det er det, jeg godt ved alle. Ja, ja. Okay. Hvorfor kan Gordon Ramsay godt lide kakao? Det ved jeg ikke. Han er kok, jo. Ja, okay. Jeg har lyst til at grine, fordi den er god, men det ved jeg ikke om. Men... Hvorfor gad drengen ikke lege Lego længere? Med Lego længere? Det ved jeg ikke. Det var for klodset. Ej, men okay. Så har vi sidste for mig, ja. I hvilken del af Aalborg er der flest veje? Vejgaard. Ja. Kan I få den? Eller? Ja, det er jo mærkeligt, det der. Hvorfor lå brevet i postkassen? Det har jeg ikke svaret på. Fordi de kunne være der.
Ja, den er fin. Kuverter, tror du? Ja, ja. Jeg fandt den godt. Ja, ja. Du har ikke gået så meget i skole som sådan. Nej, jeg er stadig glad af dig. Nå, tak. Tak.